altså højbakken fra Gilleleje. Når jeg står og kigger ud over vandet op hos os, så kan man jo se en revne, hvor bølgerne bryder. Jeg opfatter, at det er der, vi har den der voldsomme materieltransport fra vest mod øst. Og nu spørger jeg så mere metodemæssigt til strandfodring ude i havet alene. Var det ikke aktuelt at anlægge nogle barrierer for den her flytning af materiale, for også at mindske behov for indvinding af råstoffer ude fra havet og mindske udgifterne til projektet? Man kunne jo godt forestille sig, at nogle tværgående undersøgte revler for eksempel ville holde sandet bedre inde mod stranden. Jo, altså du kan sagtens bygge store høfter hele vejen, og det har man jo gjort flere steder, f.eks. Thyborønvej eller Barriereøen over i Thyborøn. Kæmpe store høfter. Der er bare det problem med så store høfter, at de er rasende dyre, så budgettet vil blive sprængt mange gange, hvis man skal til at lave så store konstruktioner. Man kan sige, at I har en masse konstruktioner, der ligger derude i forvejen, et bølgebryder, som måske ligger 50 meter fra stranden. Når det så stormer rigtig kraftigt, som Otter Bodil for eksempel, så kan I se, hvordan bølgerne de bryder måske 200 meter ude. Og de hårde anlæg, de har, hvor I ligesom tænker, de holder på sandet, ja, det gør de måske på den inderste 50 meter, og så ræser sandet afsted længere ude. Og det underskud er der ligesom ikke nogen, der forholder sig til. Så på den måde vil kysten, ligegyldigt at man har bølgebryder og så videre langs med stranden, så vil kysten stadig ikke være tilbage. Så der er ligesom ikke rigtig nogen vej udenom om den her strandfodring, hvis man vil have stabiliseret kysten, og hvis man vil bevare strandene. Og store høfter, eller Thyborønbarrierene, så vil det blive en helt anden størrelsesorden af pris. Og det viser sig også på Thyborønbarrierne, at stranden eroderer stadigvæk tilbage alligevel, på trods af de her store konstruktioner. Så det er desværre ikke nok